Øh, ja, jeg har med DNA's opbygning og funktion. Den er jo opbygget af 4 elementer, som man kalder baser. Baserne hedder cytosin, thymin, guanin og adenin. Eller man kan også bare sige C, T, G og A. I menneskets DNA indgår der ca. 5,5 milliarder baser, og de er så bundet sammen som perler på en snor i lange spiralformede kæder, hvilket man også kan se her. Og så de lange kæder af A'erne, T'er, C'er og G'erne, de sidder så tæt sammen i 2 og 2, og så danner de dermed en slags dobbelt spiral. Fosforsyren er negativt ladet, når den bliver sat ind i DNA-strengen, hvilket du også kan se her, det der lille minus, der gør den negativ. Og så deoxyribosen, den bliver så sat sammen med 5N'en og oppe i toppen, og så 3N'en nede i bunden. Og så et nukleotid er når DNA-strengen skal opbygges, og det gør man så ved at sætte fosforsyre og deoxyribose og så en base, som kan være en af de her sammen. Og så bliver det så til et nukleotid. Og når man sammensætter flere nukleotider, bliver det så til polynukleotider. Og så danner så den ene bjælke herude i DNA alfa helix stien. Ja.